Jeg hedder Jan Willem Norden, og jeg er født den 7.2.1936, og da jeg flygtede til Sverige, var jeg 7 år gammel. Jan, hvad kan man se på billedet? På billedet ser du mit barndomshjem. Det er på Stockfletsvej nummer 13, og der ser du mig sammen med min bror og mine legekammerater, som vi havde i nabolaget. Vi var en flok på 7-8 stykker, som altid var sammen. Og derfor har du så billede af dem. Der er billede af min bror og mig, og det var min bror og mig, der flygtede samtidig til Sverige. Mine forældre først flygtede min fader. Han var hollandsk statsborger, og der havde man allerede problemer med de udenlandske statsborgere, de eventuelt, og så de var jøder, kunne risikere at blive udleveret til tyskerne. Så min far, han flygtede allerførst til Landskrona, til nogle bekendte Aronsson i Landskrona, og min mor og min farbror og min moster, de var gift, 2 brødre og 2 søstre, de flygtede så bagefter. Men min bror og Arthur og jeg blev tilbage i Danmark, fordi de var lidt bange for, at vi skulle komme til skade undervejs, og samtidig troede de ikke, at det ville vare så længe, så de kunne godt blive i Danmark. Min mors 2 klassekammerater tog sig af os. Hun hed Bitten Gade, og hun tog os med til et sted, der var fundet gennem en hollandsk pastor. Så vi kom allerførst til et kloster i Roskilde. Og da vi havde været der et stykke tid, så tog de ikke have os længere. Så rundede vi lige en privat læge, som arbejdede på Roskilde sygehus. Så var vi der nogle dage, og han tog heller ikke have os. Så havnede vi i Slagelse på et kloster. Da der var gået 3 uger i Slagelse, og de stadigvæk ikke tog have os, så blev vi hentet af Bitten Gade igen ned i Slagelse og kørt tilbage til Nørrebro. På Nørrebro var der en bekendt af min far, en hollandsk katolsk præst, der hed Van der Stok, og han havde så været med til at tilrettelægge de forskellige ture på de forskellige klostre. Men han havde også fundet ud af, at det var fra Dragør, vi skulle flygte, hvis vi skulle afsted. Og vi kom også til Dragør en nattestund og blev indkvarteret hos Dr. Dick, som gav os lidt spiselse, og samtidig blev vi bedøvet, sådan så at vi ikke var, jeg vil ikke sige fuldt bedøvet, men sådan lidt sådan, så vi var lidt stille og rolige. Og vi blev ført ned i skibet, det var en fiskekutter, som viste sig, der havde den et andet nummer, men i dag hedder den Elisabeth, og har nummer 521, og sejler stadigvæk med turister, og især de amerikanske turister, som er glade for at komme til at sejle med den eneste tilbageværende fiskekutter, der har sejlet yder til Sverige. Vi sejlede derover, og midt om natten, da vi sejlede, så blev der tændt en tændstik, og det står fuldstændig lysende for mig. Der lå nemlig en chalutz, en jødisk flygtning, som også var kommet med, inden de blev udleveret til tyskerne og kom i koncentrationslejr. Han var altså flygtet og var kommet med i samme hug sammen med os til Sverige. Og det var livgivende. Jeg er takskyldig til de præster og kloster, som hjalp min storebror og mig igennem tilværelsen. Og derfor kan jeg jo sådan set sige tak, fordi jeg overlevede og kom godt til Sverige. Ellers havde jeg jo ikke siddet her i dag. Jeg må selvfølgelig, når vi sidder og taler om det, så må jeg takke fantastisk hjælp, som vi fik fra min mors
klassekammerater Bitten Gade og Gris og Vagn Aagesen, som også var mellem, og ikke mindst pastor van der Stok, som var en uvurderlig hjælp til, at vi kunne komme til Sverige. Jeg må også takke i Dragør, Dragørfiskeren, som sejlede os over, og ikke mindst Dr. Dick, som husede os, indtil vi kunne komme afsted.